Da jeg flyttede til København, så flyttede jeg ind på et værelse hos en ældre dame, som var et ret fantastisk menneske. Hun hed Elin Scott Hansen, og så kendte hun altid en, som man så skulle møde. Og i det her tilfælde, der var det Puk Lipmann, som var og er en stor dansk væver. Og så tog jeg hen og besøgte Puk Lipmann, som senere hen er blevet min gode ven. For at vide lidt om, hvordan er det egentlig, man bliver sådan noget med tekstil, altså lidt mere. Og det første, hun sagde til mig, det var, glem det. Fordi det er alt for hårdt. Men så viste hun mig alligevel sit værksted og forklarede, hvordan hun gjorde, hvordan det ene og det andet. Det var altid sådan noget med, glem det. Jeg tror, det er nok det samme som at sige til mig, gør det. Synes jeg er et fantastisk materiale. Dels så handler det om at skabe noget nyt. Du kan selv skabe et nyt materiale, fordi du kan kombinere kendte materialer med ukendte materialer, eller du kan bruge kendte materialer med ukendte teknikker. Der er jo ligesom ikke nogen begrænsning. Det er både en glæde og en giver på en måde også en ro, fordi at det handler ikke om at opfinde den dybe tallerken, det handler om at fortsætte et arbejde. Min allerførste udstilling, det var faktisk en udstilling, hvor jeg havde en idé om at give et bud på en ny version af gardiner. Ikke? Så det handlede om filtrering af lys. Så i min research efter nye materialer, der støttede jeg på det der materiale, som hedder optisk fiber. Jeg synes jo bare, der var sådan noget interessant i, at jeg arbejdede med at filtrere lys, men så pludselig at kunne væve med selve lyset. Det synes jeg bare var totalt. Altså, så jeg bestilte bare sådan en rulle af det der optisk fiber. Og så det der med, tydeligt huske, altså det øjeblik, hvor jeg faktisk havde pillet vævningen af væven, og så satte jeg det ind i en lysgiver. Og så det der med at se, at lyset simpelthen kom igennem vævningen. Altså, det var jo simpelthen a moment of joy. Altså virkelig sådan, wow. Altså, det var virkelig noget nyt. Jeg indfarver stoffet med et materiale, som ikke er der, og er der, lys, men jeg bruger det som farve. Og så har jeg altid været meget fascineret af ikatvævninger. Sådan helt konkret, så er det sådan noget med, at man binder for trådene, inden man indfarver, og der, hvor man har bundet, der kommer farven ikke ind. Men man kan ligesom forestille sig, at lige meget, hvor hårdt man snører om et bundt tråde, så kan man ikke snøre så hårdt, så der i overgangen mellem der, hvor farven må komme ind, og der, hvor den ikke må komme ind, der bliver der noget upræcished. Jeg putter lyset ind i fiberen i den ene ende og i den anden ende. Og der, hvor lyset mødes, altså lysstrålen fysisk inde i selve stoffet, det bliver jo upræcist. Det her det er en illustration af en ikat-vævning. Her er der et detaljebillede af min vævning, hvor man ligesom kan fornemme den samme, det at farverne mødes. Det er nærmest blevet sådan et ritual for mig, det der med at morgenbade. Og jeg plejer at gøre det på sådan et tidspunkt, hvor solen står op faktisk. Og hvis man en gang har prøvet at bade i havet, samtidig med, at solen lige er stået op, og ligesom stå og blive badet i det der gyldne lys, som så er ekstra forstærket, fordi at det så er reflekteret i vandoverfladen, ikke? Det er det lys, det kan. Fordi det kommer og går på forskellige måder, og det reagerer med materialer omkring os, at det kan give os de der øjeblikke. Altså, I er her i dag på mit atelier, en dag, hvor lyset er kommet efter i lang tid ikke har været her, ikke? Og så gør det det der ekstra ved os på en eller anden sådan små, uforklarlig måde, men det gør helt fysisk noget ved en.